Så er jeg kommet til pressemøde på en skilsmisse her på Aarhus Teater, og det er allerførste gang, jeg skal se noget fra stykket. Det glæder mig selvfølgelig rigtig meget til, men jeg vil skynde mig over nu, fordi de er allerede gået i gang derovre, kan jeg se. Der er faktisk karakteren Hassan oprører mod forfatteren Hassan Preisler. Så det er et oprør mod forfatterens dominans og selvfortælling. Kom her, altså. Men det her er en komedie, og så føler sig forladt og så videre, og reagerer meget uhensigtsmæssigt rigtig mange sammen. Hold nu kæft. Åh. Hvor er jeg lavet? Er du det? Ja, det er. Det var super fedt at se. Altså virkelig, virkelig fedt. Dejligt. Godt arbejde, mand. Tak. Virkelig godt arbejde. Og, ja, men jeg synes... Ja, det er jeg glad. Ja, altså jeg er også glad. Nu vil jeg vil ikke stå her og rose mig selv, men altså jeg må også sige, at fuck, mand, det er en tekst, jeg er glad for det her. Det er heller ikke for at rose mig selv, men det spiller virkelig. Altså, med, jeg synes, jeg har lavet nogle arrangementer der, og sammen med skuespillere, det løfter også teksten. Ja, hvis jeg tænker over det, så tror jeg måske, at det er de stærkeste tekster, som ikke falder sammen, når man begynder at stryge i dem. Ja. Jeg skal også se at komme tilbage. Ja. Jeg har også andre ting, jeg skriver på. Ja, men lige præcis. Jeg skal også forberede noget instruktionsopgaver, som ligger ved siden af. Ja. Sådan, jeg har ret meget. Ja. Fedt at se dig igen, og vi ses fedt, altså. Til premieren, ikke? Det gør det. Ja. Ja. Ja, det er godt, ikke? Ja, det er godt. Hej.